her på vores pilotfaciliteter på Teknologisk Institut i Sønder Stenderup, der tester og udvikler vi forskellige fødevarer og foderprodukter. Og det er blandt andet teksturerede proteiner og direkte ekspanderede snacks, såsom osterejer og morgenmadsprodukter og fiskefoder. Vi har brugt 3D-print til vores ekstruder her på Teknologisk Institut, og det er blandt andet vores fødevareekstruder, jeg står lige ved her. Og inde i ekstruderne, der har vi 2 skruer, som der transporterer noget masse igennem. Og der har vi fået printet de her skrueelementer til vores skruer på ekstruderne. Og det er for, at vi kan opbygge forskellige skruekonfigurationer, når vi arbejder. Det er rimelig essentielt, når man ekstruderer, at man kan lave en anden skruekonfiguration, fordi at vi arbejder meget med det mekaniske input. Så vi får ofte slidt vores skrueelementer, og derfor så er det rart, at vi hurtigt kan få printet nogle nye. De fordele, vi har fået ud af at bruge 3D-print, det er, at vi dels har sparet på leveringstiderne, det vil sige 3D-print, de har 10 dages leveringstid. Vi har op til 3 måneder ved vores originale leverandør. Desuden så har vi haft en økonomisk fordel i og med, at vi kan spare op til 30% på at få printet de her reservedele. Desuden så er elementerne også meget stærkere end de originale. Det vil sige, at de kan holde sig mere i slitage, og der går længere tid, før at vi skal have lavet nye elementer. Vi har fået printet elementerne i plastik først, fordi at det har været et præcisionsarbejde, der skulle laves. Så for at teste, om prototyperne de har passet ind i vores maskine, så har vi først fået printet det i plastik, og så senere hen har vi fået printet det i titanium. 3D-print er velegnet til at lave sådan nogle snækelementer som dem her, som skal laves som reservedele, hovedsageligt på grund af den korte leveringstid, som 3D-print har, og den fleksibilitet, der giver, at hvis vi mangler 5 af den samme element, jamen så kan vi hurtigt producere 5 på under 10 dage. Hvis man kigger designmæssigt på de her parter, så er de meget lette at tage direkte over til 3D-print. Det er et part, der er forholdsvis besværligt at bearbejde ud, men det er forholdsvis let at 3D-printe det. Der er ikke alt for meget ekstra materiale, som jo gerne er det, man går ind og fjerner, både for økonomien, men også for at give et bedre emne. Så her er faktisk den minimale mængde materiale, så vi kan lave nogle hurtigt få lavet nogle kopier, som det jo i bund og grund er, når vi laver reservedele af de her parter. Vi kunne forestille os at bruge 3D-print til andre elementer i fremtiden. Blandt andet så er vi lige ved at starte et samarbejde op, hvor det er, at vi skal have scannet mange af vores vitale dele, eller reservedele til ekstruderen ind, sådan at vi kan få et digitalt lager. Det vil sige, at næste gang jeg står i en situation, hvor en vital del er slidt, eller er gået i stykker, eller blevet væk, så kan jeg ringe, og så kan jeg meget hurtigt få leveret en ny del. Det vil sige, at jeg sparer omkostningerne på at skulle have delene liggende på lager.